I 1973 kom Danmark ind i EU. Det var en stor beslutning, men vi er i dag glade for, at vi gjorde det. Venstre, Socialdemokraterne, Dansk Folkeparti er bare nogle af de danske partier, vi kender fra Folketing, som er med i Europaparlamentet. Den mest kendte politiker er Morten Messerschmidt. Der er 28 medlemslande i EU. Der er 651 mennesker, som skal vælges fra de 28 lande. Hvert land har et bestemt antal pladser, og det bestemmes ud fra magt og størrelse. Danmark har for eksempel 13 pladser. Det er vigtigt at stemme, fordi man får indflydelse på, hvad der sker i EU, og man er enig i et partis mening om EU og hvad EU skal bestemme i forhold til Danmark. Det er også en vigtig grund til at stemme, fordi i Danmark har man demokrati, og derfor er det vigtigt at vise sin stemme. Man skal huske at bruge den. Ellers kan man risikere, at man bare kommer til at sidde derhjemme og være uenig i, hvad der sker i EU, og dermed også i en vis grad i Danmark, da EU bestemmer en række ting, som også gælder i Danmark. Ulla Tørnæs her. Hun er spidskandidat for Venstre til Europaparlamentet 2014. Hun er for EU. Hun har tidligere været undervisningsminister og minister for udviklingsbistand. Hun er blandt andet en af dem, der stiller op til Europaparlamentet i år for Venstre. Morten Messerschmidt er EU-nægter. Det vil sige, at han vil ikke have, at Danmark er medlem af EU. Han mener, at når man er dansker, er det ikke EU, der skal bestemme, men Danmark, der skal bestemme, hvad der gælder for de danske lov. Han er nok den mest kendte danske politiker, som sidder i EU. Ved valget i 2009 fik han næstmest stemmer ved det danske Europaparlament, og derfor kom han til EU i 2009. Synes du, at EU skal bestemme, hvor meget kanel der skal komme på en kanelsnegl? Synes du, det er rimeligt, at EU skal bestemme, om det er forbudt at købe lakridspiber, bare fordi det minder rigtig meget om rigtig tobak, og så får de små børn til at tro, at det er rigtigt, når de ryger det, og så ryge pibe hurtigere? Hvis du synes, de love, som EU laver, er underlige eller helt rigtige, så stem til Europaparlamentet den 25. maj 2014 på dit lokale valgsted. EU er fremtiden. Hvad mener du? Derfor siger vi, husk at stemme, selvom du er ung, og du ikke ved så meget om det. Stem, hvad du føler for. Ikke hvad dine venner, familie eller andre i din omgivelse gør. Stem med hjertet.